Ja, så er vi tilbage. Vi skal lige have lavet en lille video omkring det at lave automatisk indholdsfortegnelse. Forestil jer, at jeg har en rapport med en forside, og så laver jeg lige en masse sider nu her. Det går lige lidt stærkt, men jeg laver dem lige, og så vender jeg lige tilbage. Ja, så er vi klar igen. Jeg har nu lavet en masse overskrifter på forskellige sider. Jeg har skrevet ordet indholdsfortegnelse, både ned og skrevet indledning osv. osv. Så jeg har i øjeblikket 9 sider, kan I se. Så jeg laver en, der hedder software, så jeg laver en, der hedder hardware og maskinkonfiguration og IT-politik og sikkerhed. Brugerniveau og systemniveau, der har jeg skrevet det på samme side. Og den sidste litteraturliste. Det jeg gør nu, det er, at jeg går op og markerer. Altså ordet forside gør det ikke, det er bare for at indikere, at projektet har en forside. Så markerer jeg ordet, dobbeltklikker på det, og så trykker jeg på den, der hedder overskrift 1. Så får jeg godt nok en eller anden overskriftstype og størrelse og farve og sådan noget. Det kan jeg ændre, hvis jeg har lyst til det. Det gør jeg så ikke i den her omgang. Men jeg markerer alle de andre ord nu med den samme skrifttype. Så det gør vi lige lidt hurtigt her. Sådan der. Det jeg så gør med, de sidste to her, nu skal vi se her. Gør det lige lidt hurtigt. Det er, at jeg på den her, der giver den overskrift 1. Og så på brugerniveau prøver jeg lige at finde den, der hedder overskrift 2. Så kommer den lige, det giver lidt mening lige om lidt. Så nogle af dem blev overskrift 1'er, og nogle af dem blev overskrift 2'er. Den der. Sådan. Så har jeg markeret alle mine overskrifter. I skal altså forestille jer, at der er en masse tekst hernede under. Så nu er det kun overskrifterne. Stiller jeg mig det sted, hvor jeg gerne vil have min indholdsfortegnelse. Lige nøjagtigt her. Og igen. Der. Så går jeg ind i det, der hedder referencer. Og så trykker jeg på den, der hedder indholdsfortegnelse. Og så får jeg en mulighed. Jeg tror, jeg vælger den første. Trykker på den. Og så går der et splitsekund, og så kan I se, at nu har den lavet en automatisk indholdsfortegnelse. Den har godt nok også puttet ordet indhold på, og det kan jeg så lige stille mig om bagved og slette det. Men nu har den altså fået alle siderne rigtigt på, og der hvor jeg valgte overskrift 2, der gik den altså ind og lavede sådan en lille indryk. Det smarte er nu, at hvis jeg går ned og laver nye sider, nu kan vi prøve at lade som om, at mit systemniveau, sikkerhed på systemniveau, det kommer ned på side 9. Så går jeg lige ned og laver en side, skal vi se en gang her. Der. Jeg putter altså over på en ny side. Jeg har sådan en lille genvej, der hedder skift side. Holder Ctrl nede på tastaturet, trykker på Enter. Så er jeg altså nede på en ny side. Så nu har jeg lavet nogle ændringer. Jeg kunne også ændre på overskrifterne. Det gør jeg så ikke lige. Men det jeg så gerne vil, det er, at jeg vil gerne have, at det skal opdateres. Så klikker jeg stille på den, og så trykker jeg på den. Enten så kan jeg trykke på opdater tabel, eller opdater tabel her. Det er sådan set lige meget, hvad for en jeg trykker på. Så trykker jeg på den, og så spørger den, er det kun sidetal, eller er det alt? Typisk vil jeg gerne vælge alt, hvis jeg har lavet nogle ændringer i overskrifterne. Men hvis jeg kun vil have sidetal, og det er jo kun det, jeg har gjort nu, så vil den ændre sig. Men jeg prøver lige at sige alt er til alt, opdater alt, og så sige OK. Så kan I se hernede, at nu har den altså ændret sig på side 9, kommer sikkerhed på systemet. Det var i al sin enkelhed det at lave en tabel. Hvis det gik lidt for stærkt, så spol bare tilbage eller stop videoen undervejs, hvis du skal sidde og lave den.